Still skeptical? Well, you're not alone. Det er vildt nok jo. Det er sygt. Det er jo for vildt. Det er crazy. Det er grænte. Men batter det jo slet ikke. Ja, jeg kunne da bare overhovedet ikke forstå det. Slet ikke. Hvad sker der? Altså, nu er jeg selv fra Næsby, og det er helt hjertet. Ja, i virkeligheden, så skulle hårdt jo have været sort, men selvfølgelig rødt. Men det er også fint nok for mig, fordi at jeg har altid godt kunne lide en rød farve. Det siger lidt som lidt, at jeg er en ildshæt. Det er bare pisse fedt. Det her rum, det er rigtig fedt. Hvor kommer man ind og se? Da jeg så rummet, der var jeg sådan lidt... Det er ikke min imagination, eller hvad fanden? Er det rigtigt sådan noget der? Jeg blev sådan helt forvandlet indeni. Nå, det er fedt jo. Det var sådan helt overvældende. Sådan noget for den. Ja, nu har jeg også noget skæld under albuen, og det presser ind under armhulen, så er det meget fedt med sådan en rum jo. Vildere nok jo. Jeg tror sgu, jeg farver hele kroppen rød. Altså det med skælden, den bare praller af på ryggen. Det var fedt nok. Ja. Bare jeg ikke går ud og ligne den næste. Altså nu har jeg altid godt kunne tænke mig rødt hår, så det kunne måske være rimelig fedt bare lige at prøve det eller sådan noget. Så nu har jeg set rummet, og det er sygt nok. Det er fedt, det er pisse fedt. Som Bettinas mor, som jeg mener, hun skal gøre det. Altså det ville være for sygt, alle andre ville være for dumme. Når man tænker på, hvordan